I dag ved jeg jo godt, at det er mine egne idealer, jeg ikke vil kunne leve op til. For hvis du spørger mine børn for eksempel, så synes de, at jeg har været en fantastisk mor, der har gjort alt, hvad jeg kunne. Men jeg synes jo ikke, at jeg var tilstrækkelig, fordi jeg havde en forestilling om, hvad jeg gerne ville. Grundlæggende så falder jeg på en kælkebakke tilbage i 2012. Og det fald er ligesom det, der starter den der kædereaktion. Og så fik jeg bare sværere ved at tømme tarmen. Enten så havde jeg rigtig svært ved at komme af med det, eller så kunne jeg ikke holde på det. Når man har haft det, som jeg har haft, så piller det lidt ved ens identitet. Og der er rigtig mange ting, der bliver lavet om. Og så er det rart at have noget, som egentlig bare er, som det plejer. Det var arbejde for mig, og jeg synes, det har været vigtigt for mig at bibevare den del af min identitet. Jeg yder et stykke arbejde på lige vilkår med mine kollegaer, og det er et frirum. Altså, jeg er ikke min sygdom, jeg er ikke min inkontinens, jeg er bare Karina. Så tusind tak for i dag. Tak for det. Ja, tak for i dag.